Jeg er et lille bitte foster, kun 25 mm langt, men jeg er begyndt at bevæge mig lidt rundt inde i fostervandet. Jeg ligner en lille sæl med luffer, og når jeg kigger på min krop, ser den alt for lille ud i forhold til mit store hoved. Jeg øver mig i at trække vejret. Ja, det er selvfølgelig ikke sådan, at jeg får rigtig luft ned i lungerne. Jeg fylder dem bare med vand og sprøjter det ud igen. Så skulle jeg være godt forberedt på at komme ud herfra.